Hej, jeg vil gerne forklare mit forsøg i dag, og det er et natriumforsøg, fordi jeg tænker, at den bedste måde at vise det på er rent visuelt, der med et skema, hvor jeg viser det over der. Jeg vil først sige, hvad natrium er. Det er Na med vand og så med noget kuloxid der. Det er i hvert fald det, hvad det forvandler sig om. Men før det, så er det i hvert fald Na, anden Na, så er det H, og så er det CO3. Men det forvandler sig derfor om til natrium alene med en oxygenmolekyle i, så er det vand, fordi det fordamper, og så også noget, kuloxid der, fordi det også fordamper. Jeg vil først forklare forsøget. Det gør vi med, hvordan vi laver forsøget, er med at finde en bundsobrænder. Så sætter vi den til, tænder for gassen, hvor i den så vi tager en lighter, hvor i den så udløser en masse gas der, hvor det er en masse ild. Før du har gjort det havde jeg lige glemt, så sætter du lige en tænd herover der, så du kan sætte natrium på. Efter lad os sige 5 minutter, så tager du det af, og så måler vi det igen. Egentlig det er til mere, vi målte det også før der, fordi så finder vi ud af, hvor meget egentlig er massen, der blev tabt med at sætte det på ilden, som har gjort til, at det har fået et anderledes resultat, eller det er det, hvad vi i hvert fald forventer, hvor vi har også lavet en udregning før, for at få den forventning fald af massen. Her så har vi den nye udregning, hvor i den nye masse, den kommer til at være 0,018 mol. Hvordan jeg har fundet ud af det, er med at udregne alle molekylerne, hvor I har fået 84 i alt. Dem har jeg så haft divideret med, hvor mange gram der har været, og der har kun været 1. Så derfor får vi 84, og det giver en resultat af 0,018 mol. Jeg takker meget for, at du gad at høre mig. God dag.